Hej sammen, griser, og velkommen tilbage til endnu en tutorial video. I dag, der vil jeg vise jer, hvordan jeg har lavet mine helt egne custom brushes til World Painter. Og det er faktisk i et program, der hedder World Machine, som jeg vil lave en tutorial på i dag. Før vi lige går ind i World Machine, så vil jeg gerne lige vise jer de her brushes, jeg har lavet. De er herovre. Nogle af dem er nogle, jeg bare har downloadet fra internettet, men der er nogle, jeg rent faktisk har designet helt selv. For eksempel den her. Hvis jeg nu lige viser den her, det er sådan en bjergkæde. Slangeformet, klik. Viser det lidt bedre. Sådan her. Sådan her har jeg designet helt selv. Og vi kan lige gå ind i 3D view for at se den. Åh, det er måske lidt for stort. Vi kan lige gøre det igen. Og lige sådan der. Prøv at se. Det her er rigtig realistiske bjerge. Og fordi World Painter, World Machine, det er et program, der er designet til at lave terræn. Det er simpelthen, og det er ikke noget mere, at det er designet til at lave terræn. Det kan lave rigtig realistisk terræn. Rigtig realistiske bjerge. Og der er simpelthen mange avancerede indstillinger til at lave det bare helt perfekt. Men når det skal bruges til Minecraft, som i forvejen er et meget blokspil, altså der er meget, det er et meget pixeleret spil, så behøves man ikke sådan vildt mange avancerede ting. Men det er ikke det, vi skal snakke om i dag, for det her, det er så simpelt. Det er vildt simpelt at lave det her. Det eneste, du skal bruge, det er nogle ganske få steps, og jeg vil gå igennem dem her i den her video. Og så vil jeg også gerne lige fortælle jer, hvordan I kan få det ind i World Painter, og bruge det som en brush, ligesom dem, vi har herovre. Så lad os gå ind i World Machine, og det her, det er det program her. Når det først, det her, det er lige åbnet op, det her, det er standardindstillinger. Allerførst, det lige kan gøre, det er lige slet den her. Advanced Pearl, den skal vi bruge til noget. Hvis I skal lave altså sådan en rigtig map, så er det måske en god idé at have det. Men nu når vi kun skal lave et bjerg, hvis vi kun lave et simpelt bjerg, så behøves vi den ikke. Det vi behøves, det er at vi går op her i den her tab, der hedder Generator, og tager den her, der hedder Layer Generator. Så vi kan lige klikke den her ind. Okay, dobbeltklik på den, så får vi sådan et vindue op her, ligesom det derinde ud. Den her vindue her. Det er så stort, vores map skal være. Du behøver ikke at bekymre dig om, hvor stort mappet skal være i forvejen. Det kan vi altid ændre på bagefter. Indtil videre, så lad os bare gå i gang med at lave vores map. Eller vores bjerg. Så det første, vi gør, det er, hvad for slags bjerg vi skal lave. For eksempel, som I så, jeg har lavet to forskellige slags custom brushes. Altså i det her program. Den første, det er sådan en rund bjerg, og det jeg gjorde, det var simpelthen at lave en cirkel. Okay? Det her, det er selvfølgelig slet ikke færdigt endnu, men det er den første en cirkel, og den der bjergkæde, det var, hvor jeg bruger lines, og så laver jeg sådan en her. Og så selvfølgelig gør den meget pænere. Og i den her video, der vil jeg gå over det her, hver eneste ting, altså lige uanset hvad for en slags bjerg, du skal lave. Hvis det er en bjergkæde, som jeg viste dig, eller om det er sådan en rund bjerg. De ting, som jeg fortæller dig, dem skal du bruge på næsten hver eneste. Jeg kan ikke komme i tanke om noget, som du ikke skal bruge de her ting, jeg fortæller dig nu. Så, lad os lave en bjergkæde. Lad os gøre det. Hvis du gerne vil lave et rundt bjerg, jamen så skal du bare lave et rundt bjerg og følge de her instrukser, jeg giver dig. Fordi det er nøjagtigt det samme, du skal gøre. Så du behøver ikke at gøre det herinde på det her map, fordi, eller den her firkant, fordi vi kommer til at gøre den større. Bagefter. Det er bare fordi, vi holder den med det samme, eller vi holder den lige nu. Det er bare fordi, vi gør den større bagefter. Vi er færdige med at lave vores bjerg. Så indtil videre skal du bare ikke røre ved det her. Så vi laver bare lige hurtigt en lille bjergkæde her. Sådan, meget simpelt. Så skal du højreklikke for at afslægge det, og så skal du klikke på det igen. Når du så klikker på det, så skal du gå op her og trykke Use Breakup. Og så kan du så se, at det bjerg, det kommer til at få en masse mærkelige former. Det er breakup, ja. Så trykker du på Edit, og Roughness, eller på 6, og Breakup Scale, det tager du næsten helt ned på 333,333. Så klikker du på krydset, og så vil du se, at vores bjergkæde kommer til at se meget mere realistisk ud. Hvis du godt kunne tænke dig at se sådan et overview af det, så kan du gå op her og klikke på 3D View. Men indtil videre, så behøves vi ikke at gøre det. Fordi vi har det her eneste. Det eneste vi kan se, det er den her firkant. Vi kan gå tilbage her og klikke på
den her, der hedder Device View. Du går stykke F5. Og dobbeltklik på den her igen. Så kommer vinduet op igen. Det vi så gør, det er, at vi klikker på den her herinde. Vi slægter den her, og går over på den her røde blyant. Shape Properties. Yes. Der er noget, der hedder Height Value. Den sætter vi så på... Den sætter vi så på 2... Nej, først og fremmest, den kan vi, for det kan vi ikke ændre på her. Altså med sådan et manuelt. Så går vi herop. Det her behøver vi ikke tænke på. Det er den her tablet, der hedder General Setup. Og der sætter vi så 255, fordi det er height limit i Minecraft, og så gange med 10. Sådan der. Og så kan vi så se, at nu, hvis vi nu klikker på den her, det her line her, sådan der, og går herop i den her blyant igen, så kan vi se, at det her, det er så det her, den height, vi gerne vil have. Så det er 2550 meter. Det er max. Så er der sådan noget, der hedder strength. Det skal være gravet, det skal være fuld max, 100%. Og så noget, der hedder fallout distance. Altså, hvis jeg nu går op og ned, så kan du nok se, hvad det gør. Og det lagger lidt. Men det gør det bare sådan, at det bjerget bliver større, får mere volume. Og jeg tænker, at vi gør det faktisk rimelig, laver en rimelig stor fallout distance, fordi det er meget realistisk, at bjerge, altså i virkeligheden, der er det ikke sådan vildt spids og høje. Der er selvfølgelig nogle steder, men vi vil gerne lave et realistisk bjerg. Så vi går et godt stykke op her. Yes. Det der, det vil jeg faktisk sige, at det er et fint bjerg. Lad os bare gå med det. Du kan selvfølgelig selv bestemme, hvad for en fallout distance du skal have, eller du vil have. Jeg går bare med det her. Så højreklikker jeg så, for at afslægge det. Og vi skal lige gå ud der først. Sådan der. Når vi så er færdige med det, så går vi op her i Overview, den her tab herover. Og det er nu, vi begynder at lave vores map, den størrelse, vi gerne vil have det. Så klikker du den her box. Og så kan du så se, at nu kan vi så rykke rundt på det her view, og vi kan også gøre det større. Så det vi gør, det er, at vi lige går helt hen i bunden her. Og vi skal have det hele med. Sådan der. Så får vi lige sådan et... Vi skal have alt med. Sådan der. Yes. Og når vi så er færdig med, så trykker du på Layer Generator. Og så kan du se, at nu har vi fået hele bjerget inden for den her ramme. Og det er det, vi gerne vil have. Derefter, så går vi herover i Device View. Og så kommer vi herud i forsiden her. Nu er det så, at vi kan finde vores 3D view frem igen. Vi kan se vores bjerg. Det her, det ser måske meget fint ud, men det er faktisk... slet ikke færdig overhovedet. Vi kan trykke den her grønne knap for at trykke build, og hvad det gør, det giver nogle flere detaljer på vores bjerg. Sådan her. Og det er faktisk 3D view, der gør sådan, det giver en idé om, hvordan dit bjerg kommer til at se ud. Og allerede nu, så tænker jeg faktisk, at jeg godt kunne tænke mig at få lidt mindre fallout distance på. Så hvis du godt kunne tænke dig at ændre på dit fallout distance, så går du bare tilbage her i device view, og dobbeltklik på layer generator. Selekter den line der. Tryk her. Og så kan du bare trykke fallout distance lidt længere ned. Sådan der. Og så selvfølgelig, fordi nu gør vi bjerget lidt mindre, så kan vi gå her i overview igen. Klik på boksen. Og så kan vi så lige gøre det lidt mindre igen. Sådan der. Og så lige have det her på midten, for det vi vil helst have det til at være på midten. Sådan der. Ja. Og så kan vi så lige generate igen. For at få det hele på plads. Så går vi så over i Device View igen. Eller ej, 3D View mener jeg. Og så kan vi så se, hvad der nu sker. Vi kan lige trykke den her grønne knap. Altså, jeg vil godt tænke mig at have et højt bjerg, men det skal ikke være sådan et vildt bredt bjerg. Jeg synes, det her det ser... Ja, det er en god længde. Eller en god bredde for et bjerg. Så går vi så tilbage i vores Device View igen. Og så går vi i gang med vores næste step. Som er terracing. Som den her blå firkant der. Så vi klikker på vores layer generator. Og så klikker vi her på primary output. Og så går vi herhen. Og klikker her på primary input. Og det gør, det er, at den tager den data, der er herind. Og putter herind. Og det er sådan en form for nye steps. Altså, det skulle være meget simpelt. Så det vi gør, vi går herind i vores 3D view. Og så er der sådan et panel herovre i venstre side. Hvor der er alle de her forskellige hvad det hedder, steps, de er. Og her kan vi så se, at der er
Terrace. Dobbeltklik på den, og så kommer vi så ind og ser, hvad Terrace gør. Og vi kan se, hvis nu går længere ned, så, hvordan det så kommer til at effekte vores bjerg. Den her Number of Terracing, den sætter jeg bare fuldstændig op. Altid. Shape Terrace. Jeg tror, jeg også sætter den helt op. Altså den her, det gør ikke så meget igen. Jeg tror bare, jeg sætter alt op. Alt op. Det er faktisk ikke... Altså Terracing, det er kun godt, hvis man sådan skal lave maps til sådan et spil, som ikke er Minecraft. Altså i hvert fald et spil, som er meget mindre pixeleret. Så går vi så tilbage til vores device view igen. Og så klikker vi så på, og på den her tab, der hedder neutral. Og den her, der hedder erosion. Klik på den her ind. Og så kan vi lige slække den her. Så det er så vores tredje step. Og det er den, der gør det meste. Der får det til at se mest realistisk ud. Så hvis vi går tilbage her i vores 3D view, og klikker på erosion, så får vi så den her menu op. Og så kan vi så se, hvad erosion gør. Jeg har lige nogle anbefalinger. Den her erosion filter type, filtering type, den sætter jeg altid på inverse filter. For det synes jeg altid, det ser bedst ud. Så er der så erosion base duration. Det kommer ind på, hvor... Altså erosion, lad mig lige fortælle om erosion. Det er... om vinteren, der kommer noget sne på bjerget, hvis det er så sådan... Nord. Sådan lidt, sådan et bjerg, der ligger meget nordpå, for eksempel her i Norge. Eller i, ja, Norge. Der kommer noget sne på bjerget om vinteren. Og så når det bliver forår, så smelter sneen om til vand. Og så kører det ned ad bjerget. Ja, det kører ned ad bjerget. Og så... ja, erosion, det er... Det, vandet, det er sådan lidt smoother alt det der jord ud. Det kan man især se på stranden, fordi der er det rigtig... altså, jeg på stranden, der er det rigtig smooth ud. Og det er på grund af, at der er så meget vand, der har vasket det hele sådan helt smooth. Det er sådan, hvad det gør, basically. Så jeg vil gerne have det til at være et... meget detaljeret bjerg, men jeg vil ikke have det til at være sådan rigtig smooth bjerg, for hvis vi nu kan den meget op, så mister vi sådan rigtig meget, mange detaljer. Derfor så plejer jeg altid at sætte den sådan på 40-50 stykker. Så går med 40, ja. Yeah. Rockness, rock hardness, det er sådan, hvordan din, hvordan din klipper kommer til at se ud, om det, altså den sætter jeg altid sådan lige i midten. For jeg synes, det ser bedst ud. Og sætter man carry amount, sætter jeg også altid i midten. Og filter strength, sætter jeg også sådan altid i midten. Og så er der erosion power. Tja, den sætter jeg også lige i midten. Sådan der. Den her, tager vi på sharp. Og så behøver vi virkelig sætte mere på. Så trykker vi OK. Og så har vi så fået en bjergkæde, som er lidt mere smooth. Og det ser måske ikke ud af meget, så lad os lige gå op og trykke. Den her grønne knap, der trykker build. Og så kan vi så se, at vores bjerg ser lidt mere interessant ud. Men der er en ting, som der er galt, når man eroder. Så kommer det til at se meget smooth ud. Og det kan måske være okay nogle steder. Men der er altid jeg godt tænke mig lige at lave noget magi først. Og det er, vi går på den her tab, der hedder filter. Og klik på den her, der hedder add noise. Okay. Kan vi lige delete wire. Sådan der. Så klikker vi her på primary output. Og sætter den her ind. Sådan der. Add noise. Hvis vi nu går ind i vores 3D view igen. Og så kan vi se hvad noise det gør. Og det ja. Det ser ikke særlig pænt ud. Nu får vores pæne bjerg nu rigtig mange spidser sharps. Så det ser vi voldsomt ned. Lad os lige finde add noise. Der. Og det her noise amount. Jeg har sådan en, jeg har det altid sådan med, jeg kører op lige indtil jeg sådan kan se, du ved herude, hvor det her orange flade område er. Når jeg begynder at ane en lille smule bakker rundt omkring, så stopper jeg. Så det er sådan lige der. Jeg kan lige se noget her og der. Det stikker lige op. Og det er et fint, det er fint. Så er der så seed. Det er, så gør vi. Sætter den cirka halvdelen. Sådan der. Og tryk OK. Så kan jeg så trykke build. Så kan jeg så se, at simpelthen her, hvor der er meget smooth nu. Nu kommer det sådan til at være sådan lidt ujævnt. Selvom at der er blevet eroded. Og det er også rigtig realistisk.
Mere behøver du faktisk ikke at gøre ved dit bjerg, fordi resten det tager vi os af i New World Painter. Der er dog en ting til sidst, og det er selvfølgelig, hvordan du kommer til at eksportere det. Så hvis du går hen i den her Add Noise, og klikker på den her Primary Output, og putter den ind i High Output, som er den sidste ting. Dobbeltklik på den her, som vi nu op her, så skal du vælge din fil-type. Og du skal altid trykke på PNG, fordi det er det format, dine brushes er i. Så det er det, du skal gøre. Og så går du så lige, hvis du har lyst, navngive din fil. Jeg nævner den bare for brush 10, fordi jeg har 9 brushes i forvejen. Så det er nemt at finde. Så trykker du så Write Output to Disk. Ja, og så skal du selvfølgelig lige bælte den, trykke på den der grønne knap. Sådan der, og det gør den automatisk. Super. Og så er den så færdig. Så går OK, og så går du så gemme den. Derefter så finder vi så det sted, hvor at, du putter det ind. Eller først og fremmest, inden vi lige gør noget, så går vi ind i World Painter. Så går vi ind i den her tab, der hedder Tools, Open Custom Brushes Folder. Og der har vi så alle vores brushes, og jeg har allerede 10 for mig. Nå. Så kalder jeg den bare Brush 11. Ja, det er lige meget. Derefter så finder vi så, hvor den er. Okay, ja, og det cutter lige hen til. Altså, ja. Ja, så finder lige, hvor den der brush ligger. Her er den. Det her, det er en, det er en World Machine Documents. Så har vi den her. Vi skal lige trykke ekstra store filer her, ikke? Så kan du se, at her har vi så vores PNG-fil. Og det er sådan et en sort hvid billede. Og det er fint, for det er det, vi skal have. Det der er sort, det er de mørke, altså det er det lave, og det hvide, det er det høje, så det er sådan en high map. Så det vi bare vil gøre, det er at vi trykker kopier eller klip, hvis du ikke gider af det til at fylde. Og du går ind i din brush folder, den her i din custom brushes folder, og så er du simpelthen den, så er den så kommet ind, og vi kan se alle de her brushes, som jeg havde for mig, og så den nye her. Og også en anden ting, som I kan selvfølgelig se på de her brushes, som jeg har i forvejen. I kan se, at der er mange flere detaljer på de her brushes her. Og det og i forhold til dem her. Og det gør sådan, at de her, de er faktisk ikke så gode, hvis man skal lave et kæmpe, kæmpe bjerg. Men de her er beregnet til, hvis man kan lave store bjerge. De her er fine nok, hvis du ikke behøver at have sådan nogle vildt store bjerge. Men hvis du skal have sådan nogle store bjerge, så foreslår jeg dig virkelig, at du skal lave din helt egen design, din helt egen custom brushes. Men, og lige en sidenote, lad os gå ind, ja, så lukker vi så World Painter ned, og lukker det op igen, og så skulle der gerne være endnu en custom brush her. Sådan, så har vi så åbnet World Painter op igen, og går vi herover i den her custom brush folder, så er der faktisk en mere. Nu skal jeg lige finde den, brush 10. Også 11, her har vi den. Heroppe. Og vi kan lige lave en ny flad verden. Sådan her. Og så kan vi så finde den her. Gør den lige stor her. Og kan vi lige køre. Gå et stykke op, lave den godt høj. Sådan der. Kan lige se på 3D view. Ja, det er godt. Lad os da lige prøve at gå ind i Minecraft. Og lad os se, hvordan vores bjerg ser ud. Og så er vi så kommet ind i Minecraft, og vi kan se vores nye bjerg, som vi helt selv har lavet. Og det ser jo bare fabulous ud. Yeah. Så kan vi så se, at det er et bjerg, et brush, som vi helt selv har lavet. Helt selv. Og det er faktisk ikke svært. Den her World Machine program, jeg har brugt, du kan downloade en gratis prøve, eller en demopak. Den er helt gratis, og alt hvad der er den der demopak, det kan du bruge til at lave sådan noget her, og der er ikke nogen trial periode. Du downloader det, og så har du det for evigt. Og så bare lige forestil dig, hvis der er noget sne, og nogle, for eksempel lige den der sne tutorial, jeg lavede. Prøv lige at forestille dig lidt, man kunne se rigtig rigtig godt ud. Ja, yeah. Det er jo bare kun græs, men hvis jeg nu, hvis jeg nu bare putter sådan nogle sten og sne på det bjerg, så kan man se ekstra listisk ud. Så tror jeg, det vil være
perfekt. Men selve formen af bjerget er rigtig realistisk. Hvor I her kan se, at der er blevet eroded. Der er nogle steder her, hvor der er meget, hvor det er sådan meget stejlt. Og her, som vi siger, det er sådan et sted, hvor man sådan på en måde kan gå op. Så hvis nu ligger sne her, så kan man faktisk bare gå op af bjerget her. Og det ser rigtig godt ud. Og så jo højere op man kommer, jo stejlere bliver det. Det er sådan, det er virkelig realistisk. Yeah. Det var det for den her tutorial. Så jeg håber, at I kunne lide min tutorial. Hvis du kunne, så bare like og subscribe og kommenter. Det hjælper mig rigtig meget, og jeg vil sætte stor pris på det. Så vi ses bare i næste video. Kan I have det godt. Hej hej.